godt starte med at byde jer velkommen. Det er blevet lidt anderledes lokaler her, vi rykker ovenpå, og det er fint. Det skal selvfølgelig handle om de to kommende kampe mod Kazakhstan og mod Østrig, men inden vi lige går til det, som det drejer sig om, så er lige knyttet for kommentarer til de kampe, vi har været igennem. Og der var vi jo i Kazakhstan og møde Kazakhstan på udebane, og så Tyskland hjemme i de to sidste kampe. Og hvis vi så tager den kamp, den tredje sidste kamp i Sverige med, så er der noget, jeg kommer frem til, og det er jo, at som der også er en del af spillerne, der siger, at vi er kommet i en god pulje, og med de hold, vi møder, der skal vi have marginalerne på vores side, hvis vi skal vinde fodboldkampen. Og det må man sige, det synes jeg ikke, vi har haft. Jeg synes, vi er kommet videre, både med Sverigeskampen og specielt de to sidste, hvor at, jeg synes, vi skaber flere og flere chancer til os selv. Fordi selvom vi har mødt hold, som egentlig rent fodboldmæssigt har spillet bedre end os, så har vi været godt organiseret, og vi har skabt chancer den anden vej. Men det her med marginalerne, og der tænker jeg selvfølgelig på nogle strafspark. Jeg synes, vi bliver i Sverige bliver snydt for strafspark. Sverige får et billigt strafspark. I Kazakhstan mener jeg afgjort, at der ikke er straffe, da vi fører 1-0, og det vender kampen på hovedet. Og så kan man så sige mod Tyskland, altså der har vi jo godt nok spillet helt tilbage. Men så længe hun står 1-0, og det var ligesom kampen var ved at løbe ud, så er der altid mulighed, og vi fik også en chance til sidst. Og det var faktisk det, vi talte om i pausen. Vi var ved med at holde konceptet, der skal nok komme en mulighed. Men så er de forret strafbar, og jeg er sikker på, at det han rører ham. Men at han så skal vise ud samtidig, det er også igen det her med, at marginalerne er imod de lidt mindre nationer. Men igen, selv mod en så stor nation som Tyskland, jeg synes, vi gjorde, hvad vi kunne. Vi skabte chancer, og jeg tror egentlig også, at folk, som var herude, fik noget gode under for pengene. Så jeg synes, det går den rigtige vej. Jeg har udtaget hold her til kampene, de to kommende kampe, og det er klart, det handler meget om, at vi går og holder øje med forskellige spillere. Også selvfølgelig nogle af dem, som ikke er med hver gang, og der er også nogle nye navne med denne her gang. En ændring er der jo givet lige med, at Adli blev vist ud sidst, og det viser sig, at han kun har fået én kamps karantæne. Så han kan selvfølgelig ikke være med i den første kamp mod Kazakhstan. Men jeg synes, vi løber navnet igennem, så skal jeg prøve at knytte nogle kommentarer til. Målmændene her, Gunnar Nielsen, og så Simon Rygvi Hansen og Christian Jonsen. Der springer det jo nok i øjnene, at Teitur ikke er med, og han spiller det, fordi han spiller med U21-holdet. Og så har jeg valgt nu at prøve at kigge på Simon Rygvi Hansen. Det er en spiller, vi har holdt øje med gennem et stykke tid, har gjort det godt i AB. Og samtidig så er Hans, som ellers har været med, det er ikke fordi, at vi er decideret utilfredse med Hans, men han spiller ikke ret meget for HB, så derfor har vi valgt den her gang, har vi over 10 dage til at kigge lidt nærmere på Simon og se, hvad han er for en type. Forsvarsspiller Jonas Thore Næs var ikke med mod Tyskland, han havde karantæne. Han er med igen. Ali Gregersen står her. Han er ikke med i den første kamp, men er udtaget til kampen mod Østrig. Og ellers så er det jo velkendte navne med Rikvig Balkinson, William Ordagudsen, Jonas Troels Davidsen og Erling Jacobsen. Og så her igen en spiller ude fra AB. AB har været inde i en rigtig god periode, og så har de dykket lidt. Men Roger Danielsen, stor centerforsvar, venstrebenet. Og igen har vi en mulighed for at kigge lidt nærmere på ham, hvad det er for en type. I og med også, at vi har Adli ude i den første kamp, og også Rottner Fæver stadigvæk er skadet. Så det bliver spændende at se på ham også. Midtbanen, altså Frohe, Hartler, Heini, Christian Mauritsen, Suni, Christian Holst, og Paul Johannes og Daniel Utzen. Det er jo igen velkendte navne. Hvor at, jeg synes, specielt i de to sidste kampe, det har været dejligt at se faktisk to af de ældste spillere, som vi har, Frohe og Suni, at de virkelig har været på toppen og stadigvæk er det eller for deres respektive klubhold. Så det er noget, jeg har holdt fast i. Og så har vi her angriberne. Jørgen Simon Edmundsson, Rott Klæsgaard, som har været med igennem længere tid nu. Derudover så Finur Justinussen og Clemens Olsen er begge to spillere, der har været med før, men Finur har så været en del skadet.
Clement har vi valgt at satse lidt på Pott Klæsgaard i stedet for, men Finu og Clement har jo lavet mål på det sidste, og jeg synes også, det var en kærkommen lejlighed til at tage dem ind, se hvordan hvorledes de har udviklet sig siden sidst, kom til at træne lidt med dem. Så det er sådan set baggrunden for, at vi er med. Når det så er sagt, så starter jeg med at sige det her med marginalerne, og det har vist sig jo, at jeg synes jo meget klart, at vi er bedre, når vi spiller her på Færøerne, end når vi spiller på udebane. Og nu er det jo de to sidste kampe i gruppen, og jeg tror, og jeg håber selvfølgelig også på, at marginalerne begynder at dreje over mod os. Og jeg tror virkelig, der er mulighed for, at vi kan slutte godt af. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi går selvfølgelig efter at vinde. Ikke bare en af de to kampe, men begge kampe. Om det så kan lade sig gøre, det vil tiden vise. Der er mange, der har sagt, at Kazakhstan, det var der, hvor vi skulle måske få vores sejre. Og det er også helt klart, at det svageste er holdene i gruppen. Men altså, man skal heller ikke glemme, at næsten alle spillere på Kazakhstans hold, de spiller også i Rusland. Så det er dygtige spillere, men det er vi jo erfarne, at de kommer herop.